Velkommen til en kort, hurtig gennemgang af vores nye maskinrum hos Designerportalen. Som du kan se, så er der flere forskellige informationer, når du først er logget ind på den her bagende, kan man sige, i maskinrummet. Et overblik over dine ordrer, om de er behandlet eller fuldført, eller hvor de ligger henne, hvad for nogle produkter, der sælger bedst hos dig, og hvor mange kunder du har haft. Udover det, så står der selvfølgelig det totale salg, du har haft, og hvor meget af det, der er blevet udbetalt til dig. Det kan du også redigere lidt i forhold til intervallet, det skal vise sig i. Der vil selvfølgelig være mange forskellige ting, som du kan se her på dashboardet, og vi vil også lægge nogle videoer ud, som ligger herinde på dashboardet efterfølgende. Du kan komme i kontakt til os her ved at trykke på kontakt admin. Der kan du fortælle dit emne og hvad det er, du har spørgsmål til. Så er der nogle ting, du oplever, du har problemer med, så brug endelig den her til at komme i gang. Til at starte med, så er det vigtigt lige at sikre, at alle oplysninger om din butik er korrekte. Så gå ind under dit navn og tryk på kontoindstillinger. Her kan du redigere alle oplysninger omkring din butik, og der er lidt flere muligheder, end der var i vores tidligere maskinrum. Men du har mulighed for at gå ind og arbejde med Facebook ID og dit Instagram osv. Det er selvfølgelig dit link ind til de her butikker. Så ligger linket også tilgængeligt på din nye webshop. Udover det, så har vi mulighed for at lægge et telefonnummer ind, så man kan komme i kontakt med dig. Og vi har mulighed for at lægge et CVR-nummer på også, hvis man har fået sådan et endnu. Ellers så er der jo nogle oplysninger, der allerede er lagt ind. Du har også mulighed for at lægge et coverbillede ind på din butik. Du har mulighed for ligesom at vise lidt mere visuelt omkring dig og hvad det er, du laver. Så her der kan du uploade et coverbillede, og der skal man prøve sig lidt frem i forhold til, hvad man synes, der passer bedst. Får du et nyt logo, så er det her under, at man kan lave om i det. Og ønsker man at lave en lidt mere udførlig beskrivelse af, hvem man er og hvad det er for noget kunsthåndværk, man laver, så kan man gøre det hernede i beskrivelsen. Til sidst så finder man lidt hernede, der hedder metanøgleord og metabeskrivelse. Det er den beskrivelse, hvis der er nogen, der søger efter dig på Google, så er det den beskrivelse af de nøgleord, som er relevante for det. Det er helt frivilligt, om du vil udfylde det her. Det er også noget, vi sidder og arbejder med på Designerportalen, og det er selvfølgelig en del af pakken. Nederst hernede, der har du mulighed for at ændre lidt i de URL-adresser. Nu kan du se, at den her den hedder TechShopper. Men havde det nu været noget andet, jamen, så kunne jeg jo vælge en helt anden URL hernede. Og det har du også frihed til at gøre. Men som udgangspunkt, så det der står her, det er jo så det, der bliver vist, kan man sige. Det er godt virkelig kompliceret til at starte med, men lige nu, så er det bare stille og roligt. Og har du nogle spørgsmål, så skal du endelig sige til. Det var lige den hurtige gennemgang af den hurtige introduktion. Se med på næste video.